Jeg så en 80-10 oppe trappen. Der lå en kvistet æbe. Jeg trak ned ad stigen og tog noget i bussen og rørte en masse hjernen bare for vognen. Men aldrig mere tog en skridt mere. Og jeg ser den, at det skulle ind hjælpe op ad trapperne, men det ville ikke. Så jeg ser over til Kjeld. Og gør hvad man kan, men gør kan man ikke gøre mere, men man kan. Og jeg prøvede en gang de over ved trappen der med kaffekoppen der, og den sagde, at jeg skulle gøre det. Men jeg forstod ikke, hvad han sagde. Han forstod en helvedes fyld op i røven. Og jeg skulle ikke forstå. Det også var det meget en større omgang, da man tog den ned igen. Jeg er glad for et lytter, men en fjerde omgang, nej. Jeg forstår ikke, hvordan det kan være. Og næste gang du siger, jeg vil ikke høre på det mere. Forstår du det? Jeg vil ikke have noget med det at gøre. Lyt til mig. Jeg vil ikke. Jeg sagde det jo. Men du lød mig. I stikker lå til mig. Men så bagefter, da Kirsten kom op i trappen, sagde jeg til hende, men skulle ikke gøre det. Men nu er det alligevel, når man går op af en kraftkorben og hentede den fjerde og gjorde den igen. Men så tog han den. Han tog den! Nej mere. Nej, jeg vil ikke. Jeg sagde det før. Du lyttede ikke til mig. Så han fjerde op i stuen der. Og så fortalte jeg Kjeld, hvordan man gjorde det. Men han tog en forkert stenprop. Det var ikke den, jeg sagde, han skulle tage. Men han tog den. Hvorfor er der ikke nogen, der lytter til mig mere? Ikke i afsnit. Hvorfor er det ikke, der lytter? Ikke i afsnit. Jeg kan ikke forstå, nej, på hospitalet. Jeg sagde jo til ham, at jeg skulle gøre det. Men han forstår ikke noget, hvad jeg siger. Jeg sagde 5 gange ham, men jeg forstår ikke noget. I afsnit, han siger ikke noget til mig. I afsnit.